Har du nogensinde tænkt på at skifte karriere, men så fået kolde fødder på grund af alt det her nye og ukendte, og fordi du følte dig overvældet? Du er langt fra alene. I dagens episode, der kigger vi nærmere på de mest almindelige former for frygt, der kan dukke op, når du overvejer at skulle noget andet. Og jeg giver dig nogle helt konkrete tips til, hvordan du kan komme dem til livs. Det er mit håb, at du kan bruge episoden her til at arbejde med nogle af dine tanker, så du kan erstatte den her frygt med spænding og glæde, for så er du i den grad klar til at tage det næste skridt mod et endnu mere meningsfuldt arbejdsliv. Velkommen til Gå din vej, nøglen til dit karriereskifte. En podcast om at finde en meningsfuld vej i arbejdslivet, der gør dig glad. Podcasten er til dig, som har et godt job på papiret, men som ikke er rigtig glad for det, og som bare ved, at der venter noget andet og bedre derude. Mit navn er Lotte Stjerne. Jeg er karrierecoach, og siden 2016 har jeg hjulpet flere hundrede nysgerrige og ambitiøse mennesker med at finde ud af, hvad de virkelig vil, og hvordan de får det til at ske. Jeg glæder mig meget til at inspirere dig til at skabe et arbejdsliv, som du glæder dig til at stå op til, for det ved jeg, at du kan. Lad os hoppe ud i dagens episode. Hej med dig, og velkommen til Gå din vej, nøglen til dit karriereskifte, og episoden Sådan takler du usikkerheden ved et karriereskifte. Og hvis du er et menneske, og du har prøvet at have mere end et arbejde, ja, nærmest også hvis du kun har haft et, så har du garanteret oplevet den her usikkerhed i forhold til, det kan også være ved uddannelsesvalg, altså hvad skal jeg, hvad er det rigtige, kan jeg nu finde ud af det, alle de her tanker, som er en naturlig del af det. Så det er det, vi skal dykke ned i dag og blive lidt klogere på, hvorfor det forholder sig sådan, og selvfølgelig som altid, hvad du kan gøre ved det, også sådan helt konkret, så du kan komme videre. Så formålet med episoden, det er at få identificeret de her mest almindelige former for frygt, og så er det, at du får nogle konkrete råd til at håndtere dem. Så vi dækker både de følelsesmæssige aspekter og de mere sådan praktiske aspekter i forhold til at skifte karriere og de tanker, der kan følge med, og de her mere handlingsorienterede råd, som du kan bruge, hvis du har lyst. Så altså, den her frygt er noget, de fleste har haft inde på livet på en eller anden måde. Og det giver rigtig god mening, fordi de stammer fra, eller i hvert fald bliver håndteret af vores meget gamle hjerne, som godt kan lide, at tingene er, som de plejer. Så lige så snart der sker et eller andet nyt, så vil der være alarmklokker, der ringer og siger, det tror jeg så måske ikke lige er en god idé, fordi vi ved, hvad vi har, og vi ved ikke, hvad vi får. Så selvom det, vi har, ikke nødvendigvis er noget, der gør os sindssygt glade, eller at det er noget, der udvikler os på en god måde, så vil hjernen ofte komme med en masse signaler om, at det er nok alligevel bedst, at du bliver, fordi det er mere trygt. I vores gamle hjerne, der har vi faktisk en sådan form for alarmcentral, som kan udsende en masse stresshormoner og andre knap så gode sager, eller det kan jo være gode i mindre doser, men hvis det står på over en længere periode, så er det altså, at det kan påvirke os negativt. Og noget af det, der kan få sat gang i alarmcentralen her, det er, når noget virker farligt, og det er altså helt tilbage fra at lade være med at gå ud på savannen alene, fordi det kan være farligt, men det kan også være, jeg skal holde det her oplæg i næste uge. Det er også farligt, forstået på den måde, at jeg skal tale foran andre. Og hjernen kan simpelthen ikke skelne imellem, er der et farligt dyr, der står på spring, eller er der nogen, der potentielt kunne komme til at grine af noget, som jeg siger, eller synes, at det ikke har en høj nok faglighed, eller hvad det nu kunne være. Fordi det er begge to indikationer for, at vi ikke er en del af fællesskabet, og det er altså noget, vi sætter rigtig højt. Så hjernen skelner ligesom ikke imellem, er det fysisk farligt, eller er det noget, jeg siger til mig selv, er farligt. Det føles lige farligt. Godt. Så når noget virker farligt, når noget virker diffust og ukonkret, ukontrollerbart, så vil
alarmcentralen her altså også begynde at give lyd. Det kan være, at det også handler om en eller anden form for uretfærdig behandling på arbejdet i forbindelse med jobsøgningsprocessen ved A-kassen, hvad det nu kunne være. Nogen, der har sagt et eller andet, som var uretfærdigt for os alarmcentralen i fuld sving. Og så er det også for store og komplekse mål og opgaver, som sætter gang i alarmcentralen. Og det er som sagt forbundet med øget udskillelse af blandt andet stresshormon, så derfor vil det påvirke kroppen på en negativ måde, hvis det her det foregår i længere tid. Så det kan næsten ikke undgås, at der er en eller anden usikkerhed forbundet med et karriereskifte. I hvert fald, hvis det ikke bare er et jobskifte, men det er et karriereskifte, hvor du altså skal ud og gøre noget andet, end du har gjort tidligere. Men der kan stadigvæk være tale om mange forskellige former af frygt, eller sådan, hvad den er rettet specifikt imod. Og hvis du kender en lille smule til mig, og måske har hørt nogle af mine tidligere episoder, så ved du, at jeg elsker at bryde tingene ned. Det er min go-to nummer 1, når noget skal håndteres. Det er at sige, okay, hvordan kan vi skille det ad? Hvordan kan vi gøre det mindre? Hvordan kan vi se på det sådan lidt mere adskilt? Så det er lige præcis det, vi skal gøre nu i forhold til den her frygt og tvivl for det ukendte. Fordi hvad er det lige præcis, der er på spil? Så lad os prøve at kigge på 4 forskellige former for frygt her, og så prøv lige at mærke efter, er der nogle af dem her, der sådan er mere på spil i dig end andre, fordi så ved du jo, hvor du kan tage fat. Så den første er sådan decideret frygt for det ukendte. Fordi den her uvished kan skabe angst. Igen, det er sådan helt indbygget i det, bare det er uvist, især hvis du så får det koblet sammen med nogle små historier om, hvad det kan betyde, når du ikke ved, hvad det ligesom er, der skal ske. Det kommer vi tilbage til. Så det er kvaliteten, kan man sige, af de spørgsmål, du også får stillet dig selv, som kan have rigtig meget at sige her. Så hvis de bliver negative, hvis det kommer til at handle om, hvad nu hvis det ikke går? Hvad nu hvis det tager 2 år, før der sker noget? Hvad nu hvis jeg aldrig kan lykkes med at gøre det, jeg gerne vil? Hvad nu hvis jeg ikke er god nok? Hvad nu hvis jeg ikke har den rigtige uddannelse, de rigtige færdigheder og hvad end det ellers kan være? Så det var nummer 1, frygten for det ukendte. Så har vi nummer 2, frygten for at miste den økonomiske sikkerhed. Og det kan jo være en bekymring, som er reelt nok. Jeg vil gerne lave noget andet, men jeg er bekymret for, om det vil betyde, at jeg kommer til at gå ned i løn, for eksempel. Eller at jeg i en periode, hvis du for eksempel vælger at sige op, uden at have noget andet, går ind i en periode, hvor der er noget økonomisk usikkerhed, eller i hvert fald en mindre indkomst, end du er vant til. Så der kan det jo selvfølgelig være sådan ganske lavpraktiske løsninger og begynde at regne på det. Helt banalt og kedeligt, kunne nogen måske synes. Men det kan altså give det her overblik og tryghed i forhold til at mindske frygten, fordi når du har noget sort på hvidt, så kan det give meget bedre, altså så er det meget nemmere at træffe en beslutning, fordi så ved du, okay, der kommer til at gå 10.000 mindre ind på min konto i x antal måneder, men det er okay, fordi vi kan løse det sådan og sådan, eller vi kan skære ned her, eller vi har en opsparing, eller hvad det nu kan være, som kan mindske den her frygt. Så det var nummer 2. Nummer 3 kan være frygten for at starte forfra. Den her følelse af, nu har jeg brugt 7, 10, 15 år på at gå i den her retning, og fandme nej, om jeg så skal til at starte fuldstændig forfra. Jeg overgår det ikke. Det er i hvert fald bekymret, når jeg tænker over det. Og til den frygt, der er jeg jo stor fortaler for, at du starter aldrig nogensinde forfra. Fordi du har stadig en hel masse mega vigtige erfaringer med dig i din bagage. Og det er nogen, som kan spille ind på måder, som andre, som er gået en måske mere lige vej, ikke har. Så der vil du altså kunne bidrage med noget helt andet, og det er altså ofte der sker magi. Det er, når forskellige fagligheder møder hinanden. Fordi så vil du være i stand til at se nogle sammenhænge, som andre
ikke kan se. Det kan også være, at du tænker, det er simpelthen for sent at skulle starte forfra, skulle noget andet. Jeg er simpelthen blevet for gammel. Eller det bliver nok opfattet sådan, at jeg ikke er i stand til at lære noget nyt, eller jeg ikke er i stand til at indgå i sådan og sådan med nogen, som er yngre end mig, som skal undervise mig i sådan og sådan, hvad det nu kan være. Igen er det allerbedste, du kan gøre, at få sat ord på den her frygt, fordi det kan igen være noget af det, der ligger sådan og tumler rundt imellem hinanden, men i det, du får sat ord på, så kan det rent faktisk blive muligt at begynde at gå mere konkret ind i de forskellige bekymringer og sige, okay, er det rent faktisk sådan, det forholder sig? Eller kunne det måske også være en fordel? Og igen, den her form for reframing vender vi tilbage til lige om lidt. Så det var nummer 3, frygten for at starte forfra. Og så har vi nummer 4, som også er den sidste, jeg har valgt at tage med, og det er altså også en sværvægter her i forhold til det her med det ukendte at skifte retninger, og det er frygten for, hvad andre tænker. Kan du mærke det? Det er heller ikke sikkert, at den betyder noget for dig, men i hvert fald, så kan den spille ind, hvad vil andre tænke, hvis jeg gør det her? Især hvis man måske har skabt sig et netværk inden for en bestemt branche, hvad vil andre så tænke, hvis jeg vælger at gøre sådan her? Hvis det er nogen, som vil dig det bedste, så kan det da godt være, at der kommer et par kommentarer, alt efter hvilken relation I har, men er det, der skal afgøre, hvad du skal? Og i sidste ende, hvis det ikke er nogen, som ønsker det bedste for dig, og som er nysgerrige på dig og på din udvikling, er det så dem, du har lyst til at blive ved med at omgive dig med? Det er jo i hvert fald et spørgsmål, man kan stille sig selv. Og langt hen ad vejen, så er det altså også min erfaring, at det her med frygten for, hvad andre mener, det er altså også rigtig tit noget, som er inde i vores egne hoveder. Fordi hvis du prøver at tænke over, hvis du har set nogen, der gør noget nyt, der går en ny vej, som måske begynder at tage nogle kurser i en anden retning, eller som får et arbejde, hvor du sådan tænker, okay, det var alligevel vildt nok. Hvor tit er det så, du tænker, hold nu fast, hvor latterligt. Eller har du måske mere en tendens til at tænke, ej, hvor spændende. Kan jeg vide, hvad der ligger forud for det? Eller kan jeg vide, hvordan hun havde muligheden for at gøre det der? Eller alle mulige spørgsmål kunne trænge sig på, men oftest så er det nok det, der vil ske, og ikke sådan en, nej, hvor latterligt. Tænk, at nogen vælger at gøre noget andet. Det er jo fuldstændig håbløst. Det er sjældent det, som forestiller jeg mig, at du oplever. Så det er ligesom en måde at neutralisere den her frygt for, hvad andre tænker, og spørge sig selv, er det overhovedet sandheden? Og hvis det er det så nogen, jeg har lyst til at bruge min tid og mit liv på at være sammen med? Det er måske heller ikke altid, at du ligefrem kan sådan, lige når du tænker det, sætte et ansigt på, hvem er det, der lige siger det her. Så det er mere sådan en overordnet, om jeg er lidt bange for, hvad andre tænker. Så nogle gange, når nogen siger det til mig, så bliver jeg også rigtig nysgerrig og siger, hvem er andre? Prøv lige at se, om du sådan kan bare lige lukke øjnene i 10 sekunder, og så lige fortæl mig, hvem er det? Hvem er det, du er bekymret for? Om det er de her faktisk, hvis jeg sådan lige mærker efter, og helt ærligt, så er det de her 3 gamle kollegaer, eller det er den her studiekammerat, eller det er den her, som jeg engang delte kontor med, eller hvad det nu kan være. Og når man så får stillet skarpt på det på den måde, så kan man også bedre sige, er det sandheden? Vil den her person mig det ikke godt, eller hvad er det ellers, der er på spil? Når det er noget med, at vi havde noget sammen på en måde, og nu gør jeg noget andet, eller jeg har set virkelig meget op til den her person, men jeg har udviklet mig på den her måde. Hvad det nu kan være. Men prøv lige at mærke efter. Er det frygten for det ukendte? Er det frygten for at miste din økonomiske sikkerhed, eller gå ned i løn i en periode? Er det frygten for den her følelse af at skulle starte forfra? Eller handler det om frygten for, hvad andre mener? Noget af det, du også skal arbejde med, det er at prøve sådan helt lavpraktisk at vende den her frygt til nogle positive
forventninger. Så hvis du har en frygt for det uvisse, en frygt for at fejle, i stedet for at sige, hvad nu hvis det ikke lykkes mig at få det her job, som jeg gerne vil, så kan du omformulere det til en forventning, som handler om, at selvom jeg måske ikke lykkes lige med det samme, så vil jeg lære en masse, som er helt vildt værdifuldt undervejs, og som jeg kan bruge fremadrettet. Så i stedet for at fokusere på frygten for, hvad der ikke lykkes, så kan du se frem til, at lige meget hvad der sker, så er det en læringsproces, og du kommer helt sikkert til at blive bedre rustet til en anden gang, hvor du måske vil noget lignende, eller hvor du skal tage det skridtet videre. Så en ting, der helt sikkert er, at det kan godt være, at du fejler, forstået på den måde, at du ikke lige opnår det, du gerne vil inden for den tidsramme, som du gerne vil. Men du kan være helt sikker på, at du kommer til at lære noget af det. Så hvis du kan prøve at vende den tanke om, at det kan også være, at det kommer til at tage lang tid. Det kan være, at det overhovedet ikke kommer til at ske, eller at jeg får nogle hak undervejs. Så se om du kan vende det til, hvad kan jeg lære her? Nej, hvor spændende. Lad mig prøve at hoppe ud i det og se, hvad der sker, for jeg lærer noget nyt. En anden frygt, det kunne være den her sådan generelle frygt for det ukendte. Den kan du prøve at se, om du kan vende til en forventning om nye oplevelser. Så i stedet for at hele tiden at tænke, jeg ved ikke, hvad jeg vil, jeg ved ikke, hvad der venter mig, jeg kan bare mærke, at det gør mig virkelig urolig indeni, så se om du kan vende det til, hvad må jeg kan opleve på den her spændende rejse, som jeg skal på. Og jeg kan godt høre allerede nu her, hvor jeg siger det lyder sådan lidt, hvad kalder man sådan noget, jeg får lyst til at sige jubelidiot, jeg ved ikke, om det helt er det, jeg mener, men det er jo ikke fordi, at du skal være sådan totalt urealistisk, eller at du skal underkende, at du har en frygt for noget. En frygt kan også være en god ting, for det betyder bare, at der er noget på spil. Altså hvis du er nervøs for at søge et specifikt job, så er det fordi, det er også en måde, at du siger til dig selv på, det her, det er vigtigt. Så husk også lige den, at når noget, altså hvis det bare var ligegyldigt, når du sender en afsted til et af de her, hvis du er jobsøgende, så skal du så søge x antal jobs om ugen, og så gør du det, men du skriver ikke særlig meget, og du får den sådan sendt et halvhjertet afsted. Du går ikke sådan og kigger forventningsfuldt i indbakken hver anden time for at se, om der er kommet et svar, fordi det er faktisk ikke så vigtigt, fordi der var ikke rigtig noget på spil. Men der, hvor du virkelig har brugt din energi på at finde ud af, hvad skal det være, hvem skal det være, hvad kan jeg selv gøre, brugt og lagt en masse energi i at gøre noget på den bedst mulige måde, så er der også noget på spil. Og det er jo også en god ting, fordi det betyder, at du er på vej i en retning, som er rigtig for nu. Fordi det er jo også en pointe, som jeg ikke kan understrege nok, at du behøver ikke at vide, hvad det er, du skal lave fra nu af og til verdens ende. Det vigtigste er, at du ved, hvad giver mening for mig nu, og hvordan passer det sammen med den måde, jeg gerne vil arbejde på, det der er vigtigt for mig, det jeg er god til osv. Den sidste frygt, som vi lige kunne tage her og forsøge at vende til noget mere positivt, det er frygten om, hvad andre tænker. Jeg har jo været lidt inde på det her tidligere i forhold til, hvem er det overhovedet, og skal det betyde noget? Men du kunne også prøve sådan, når tankerne kommer, at sige, jamen i stedet for, at jeg frygter, hvad andre tænker, og har en forventning om det, hvordan kan jeg så vende det til noget positivt i forhold til en tanke om, jamen hvordan kan jeg inspirere andre? Så du har helt sikkert set og oplevet andre, som gør et eller andet, hvor du bare tænker, det gad jeg sgu også godt. Det kunne alligevel også være meget fedt, hvis bare jeg var sådan en, der lige turde at gøre det der, det kunne godt nok være spændende. Prøv at tænk, hvis det nu var dig, der kunne inspirere nogen. Og så kan det godt være, at du ikke laver lige så store, vilde karriereskift, eller tager på lige så lange rejser, eller hvad det nu er, du drømmer om. Køber den der autocamper og kører til Spanien med hele familien inde på bagsædet. Men nogle gange kan mindre også gøre det. Og der kan du jo tænke på, jamen, hvordan kan jeg inspirere andre til at gøre det, som de gerne vil. Fordi når vi først
giver os selv tilladelse til lige præcis det, så er det jo også, at vi giver andre tilladelse, ikke at de har behov for det, men giver dem tilladelse til at gøre det også, og være det også, og få sådan et bredere billede af, hvad der overhovedet er muligt. Så det er mit håb, at du kan tage den her usikkerhed, prøve at kigge på den igen med lidt nye øjne, som altid prøver at skille det ad, og så spørge dig selv også, hvad kan jeg gøre, som er inden for min kontrol? Og hvordan kan jeg dele det op i nogle små, mere overskuelige bidder, og forsøge at vende den her frygt til en positiv forventning om, hvad der ligger i fremtiden for mig, hvordan jeg får skabt fremtiden for mig. Så det vil jeg efterlade dig med, altså spørgsmålet, der lyder, hvad kan du gøre, som du har kontrol over? Fordi det er jo lige præcis der, du kan gøre den forskel og begynde at komme videre i den retning, som du gerne vil, uden at det skal overvælde dig sådan fuldstændig vildt og voldsomt med alle de her ting, som du endnu ikke ved så meget om, men at tage fat i et lille hjørne af det at sige, hvad har jeg kontrol over, og hvad kunne jeg gøre for at komme videre. Jeg håber, du har fundet lidt inspiration i dagens episode her, og er klar til på en eller anden måde at springe ud i det ukendte med den her tryghed i, at det skal nok blive mega godt. Du skal nok lære en masse godt. Det kan ligefrem være, at du kommer til at inspirere andre. Hvem ved, det kunne i hvert fald være fantastisk at vide, at du har fået lidt mere blod på tanden til at gå efter det, som du drømmer om det så er sådan fuldstændig bevidst, eller om det stadigvæk er et lille frø, du skal til at så. Men lige meget hvad, så vil jeg i hvert fald ønske dig rigtig meget held og lykke, og så lyttes vi ved. Tusind tak, fordi du lyttede med til dagens episode af Gå Din Vej. Jeg vil sætte kæmpestor pris på det, hvis du deler podcasten på dine sociale medier, eller hvis du har lyst til at sende den videre til en, du kender, der overvejer et karriereskifte. Du vil også få mig til at smile kæmpestort og gøre en verden til forskel, hvis du kan lide podcasten her og vil smide 5 stjerner efter den i en anmeldelse. På den måde kan endnu flere finde frem til den og skabe det arbejdsliv, de drømmer om. Du kan få meget mere inspiration til dit karriereskifte ved at følge mig på Instagram, eller ved at skrive dig op til mit nyhedsbrev, som du finder på min hjemmeside, lottestjerne.dk. Endnu en gang tak, fordi du lyttede med. Ha' en fortsat skøn dag.